got the gun, I've got the flower. You've got your pride, I've got my shame. You've got your luck, where the hell is mine? But you're dark and bright. You got the gun, I've got the flower. You've got your pride, I've got my shame. You've got your luck, where the hell is mine? But you're dark and bright. Out the flame in you, out the frost. Let me explode, let me burst, let me shout, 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 shout. Vi er GFH's ungdomshold, som skal til Costa Rica, og rejsen kommer til at foregå i 3 uger, hvor vi tager over Spanien, og både på vejen ned og hjem, og vi skal rejse rundt i hele landet, og vi skal lave 10 forskellige opvisninger med efterfølgende workshops, både for børn og for gamle, og der kan både være skoleklasser eller plejehjem, det er lidt det hele, og også antalsmæssigt, det kan man ikke rigtig vide. Udover det, så skal vi se landet, og vi skal opleve kulturen, vi skal bo hos værtsfamilier, og generelt skal vi bare prøve at rejse med det her gymnastikhold og få lavet en masse socialt sammen. Formålet med rejsen er, at vi skal ned og opleve kulturen i Costa Rica og ned og se landet og få lidt indblik i, hvordan deres hverdag er. Og så skal vi ned og sprede noget dansk kultur dernede ved de serier, vi har med, og ved hjælp af den folkedans, vi har med. Det bliver skide fedt. Hvad glæder du dig mest til ved at skulle til Costa Rica? Jeg glæder mig mega meget til at lave en masse gymnastik foran alle de mennesker i Costa Rica. Jeg glæder mig til at komme ned og spise en masse bananer og lave workshops sammen med børnene. Jeg glæder mig til at få en velfortjent pause fra mine studier. Jeg skal ikke spørge, eller? Nej, vi klipper spørgsmålet ud, sådan, så du bare siger, vi er GFH's ungdomshold. Nå, Simon, vi skal afsted. Det er Simon. Morten, kom nu, Morten. Vi har snart jeg glæder mig til at få en velfortjent pause. Ja, okay. Peter! Hvad skal man stå?